Hej og velkommen til næste afsnit af TV Raf. I dag skal vi snakke om den her. Det er en økologisk mysli med frø og nødder. Og hvis du er ligesom mig, så tænker du nogle gange, hvor mange nødder er der inde i sådan en her? Er jeg ikke nogle gange sådan, føler mig ikke nogle gange lidt snydt? Det gør jeg i hvert fald. Jeg føler mig lidt snydt en gang imellem. Så jeg tænker, nu finder vi ud af. Sådan en, den er ikke åbnet nu. 600 gram økologisk mysli med frø og nødder. Men vi i hvert fald tror, at nogle af de her gram her, det vil være nødder jo. Der er sådan en forventning til. Okay. Så vi prøver det af. Yes. Og jeg har sådan en skål lige her. Yes, og en lille vægt også. Og nu prøver jeg bare lige at hælde den over i skålen. Og lige se, hvor mange nødder. Jeg prøver at fange alle nødderne her, ikke? Indtil videre har der ikke været en eneste nød. Oh, der var lige en der. Der var en lille mandel her. Så skal vi lige have den. Vi starter lige fra 0 af. Sådan. 3, 2, 1. Er du ikke spændt på, den vejer så ikke ret meget, er du ikke spændt på, hvor meget man endelig får af nødder i sådan en pakke her, og der var lige en mere? Eller en lille nød også, hasselnød eller en mandel måske også. Ja, indtil videre har der godt været to nødder, jeg tror jeg er halvvejs forbi nu. Så lidt, man føler sig lidt snydt, ikke også? Altså, jamen der indtil videre er der to nødder. Der var en mere. Nu er vi oppe på tre nødder. Og på 2 gram. Ud af de 601 nød mere. Det var det. Der var 4 nødder. 4 gram er vi oppe på. Jeg ved ikke, altså. Synes du, det er okay, at du kører 600 gram og 4 gram af med nødder? Der var 4 nødder i uden hele pakke. Synes du, det er okay? Jeg ved det ikke. Jeg synes godt nok, at man bliver snydt. Man føler sig en del snydt. Ja. Prøv lige at skrive i kommentaren, eller lige prøv lige til at gengive, hvad du synes om det. Jeg er meget spændt. Men det er sådan, det er. Det var den her TV Raf for den her gang. Jeg håber, du følger med. Og subscriber og liker dernede. Fyr den bare af. Hej.